på kostet. Del sol, hvor solen den danser. En inciterende flamingo i min swimmingpool. Har keep cool, altid været mit motto. Så mange dele af dem til at se, at de også kommer til at se. Mit navn er Günther, men folk hernede kalder mig Otto. Vi har blandt andet en, der hedder Iben. Vi har også en, der hedder Mathilde, og en Victoria, og en Maj. Nogle gode råd. Jeg ved ikke, om I har fået dem tilsendt af Julia, men nu siger jeg det for en sikkerheds skyld én gang mere. Hvis man går på stranden, er det altid en god idé, at man følges ad, så man mindst er 2. Der er et marked, og det er der inde i centrum af Fonklehula om tirsdagen. Og det kan være, at I vil have lidt kort med det samme, fordi den er faktisk markeret på kortet også. Sådan her, ja. Jeg prøver lige at kigge om det er godt nok. Hvad så? Det er min pæl. Er det godt? You were born. That's the problem. Sit longer. It's video. Bow. Sit. Dun. The clock. Look now, oi! Longer! Hvad glæder du dig mest til? Til jul? Nej, ikke nede for pokker. Ja, og besøge hobbybutikken på torsdag. Hvad skal du finde derinde? Modelfly. Er det noget, der interesserer dig? Yep. Hvor meget tror du køber for? Jeg har ikke enig om 1 milliard. Hvad er det fede ved at være her? Vært og nogle andre søde mennesker, og det er dejligt, og vi får noget god mad, og hører noget god musik, og så skal vi også i vandet. Det har vi også hver i dag, og det er dejligt. Det er et dejligt sted, og der er meget varmt hernede. Hvad glæder du til, at vi skal lave?
Jamen, på Gibraltar-turen her på onsdag, og så... ja, og så glæder jeg mig også til, at, på fredag, når vi skal ud og se det der rundvisning på Tyrefægtning-arenaen, og som jeg sagde før, jeg ved ikke, om jeg tager til Marokko en af dagene, og når det også er en heldags tur, og når det er med udlandsk guide, jeg må tage ind til ad gangen og hvad jeg vil lave på mit ophold. Hvorfor er det dig? Hvad er det gode ved at være her? Jeg vil på ferie, ja. Være sammen med nogle andre. Ja. One. 10. No. You do your first flight. Don't worry, Anna. Have 2 flights left. Er det godt? Rejse. Skal du med nu? Ja, Hvad er det, vi skal? Vi skal på et dejligt spansk marked og kigge på dejlige ting. Er andre så? Det kan jeg sagtens. Gør I aldrig det? Der kommer lige en rollercoaster her. Ja. Hvad er der mere købt? Må se det andet også. Det er FC Milan. Okay, jeg har også købt. Du kan da ikke lide fodbold? Hvad? Du kan da ikke lide fodbold? Jo. Jo, det tror jeg ikke. Det er bare mig, der pjatter. Hvor det er? Ej! Ja, jeg siger FC. Nej, hun skal ikke i vandet. Er der mig med det? Ja. Er det dejligt? Ja! Rigtig dejligt. Den unge mand gik derhen. Ude på bunden. Og nogle gange var det ham, han gik derhen. Men egentlig i dag er jeg glad for det, fordi det har blevet Men man siger, det godt, at vores strandflår, der må ikke være så høj som hernede. Nu kan
Hey, hvor er vi nu? Vi er på havnen. Vi er havnet. Hvad skal vi? Vi skal gå en tur. Og opleve nogle ting. Opleve ting og sager. Ja, det der. De her 2 postkort, dem kommer jeg ind og køber. Er det i orden? Nå, vi skal lige have nogle fine billeder her. Jeg har da engang taget røven på en, der sagde til mig, at jeg ikke kunne tie stille. Og jeg skal love det for. Han blev virkelig overrasket. Det er undret at gøre meget for. Du skal bare gå ud, og andre siger, du skal hende på, så... Skal vi herind? Her skal vi. Til kæresterne, du skal have noget jo. Til kæresten? Sommerhat, det er jo fedt, meget sundt. Juhu! Hej! Hej! Altså, var rigtig godt. Ja, vi har det godt her på kontoret. Ja, vi har det godt. Her på kontoret. Så gå den vej. Hvad så, Søren? Hvad er det, du har købt? Hey, og hvad er det? Det er 35. Joint Strike Fighter. Det er dem, vi skal til Danmark. Den vil du gerne have? Ja. Hvorfor? Jamen, det er fordi, jeg bygger den. Jeg bygger modellen selv. Hvor mange penge har du købt for? 340 euro. Okay. Ja. Er du ikke snart sikker på, at det skal være en stor trailer, der står nok til os alle sammen? Det kan godt være, at det skal være en rimelig stor trillebør. Ej, altså, jeg mener sådan en trailer, sådan en, man kan læse ting og sager på. Ikke så? Der er åbenbart flere, der går ud og... Ja, og du sørger for det hele. Aftentur, og vi leder desperat efter at få noget god mad og hygge os. Og så i morgen, der skal vi på wandertur og se vores tyrefægtningsrundvisning. Dog er der ikke tyrefægter i morgen, men derfor skal vi da ud og opleve stemningen og komme ud i bjergeområdet og bare hygge os. 9. Marco. Ja. Thank you so much. Wow. Krasser det ene, mand. Ja, sådan er det med mig.
Morgen. Vi skal på tur til Vonda. Det er dejligt. Ved I, hvad vi skal se der? Den er arena, hvor man har trænet tyrefægtning. Og om små 40 minutter, der har vi altså et stop ved en tankstation, hvor der lige er mulighed for at komme ud, strække benene, komme på toilet, købe en kop kaffe, hvis det er det, der er behov for. Så at vi lige kan komme ud og lige få lidt luft. Hvor varmt synes du lige, det er? Der er alt for koldt. Ved du, hvor varmt det er? Nej, 12 grader. Det er 12 grader. Ja. Okay. Vi regner med, at det bliver lidt varmere hen i Rwanda, ikke? Tror du det? Ja, det var radio. Tak. Hørebømmer. Tak. Værsgo. Vi mødes igen, når vi skal hjem. Og vi kører hjem 15:30. Hørte du det? Så halv 15:30. Og der mødes vi derovre. Men jeg viser lige. Det var alt ude foran Hills. For når de blomster, så blomster de lidt fra blomster. Og det ligner simpelthen. Det gjorde simpelthen, at okay. De møder mennesker, når de er omkring 1 år, en enkelt gang, hvor mennesker lige er ude og kigge til de her tyre, om de. Tyrerne, de var ikke, og stadig er den i dag, nu er der ikke tyre hernede, fordi der er ikke tyrefægtning lige nu. Men det er altså de her båse, som de bliver fragtet ind i. Typisk for en weekend med tyrefægtning, så er der 6 kampe, det vil sige 3 og 3. Her står jeg fra Ulf Ferie i Tyrefægterarenaen. Dog er man på rundvisning. Det er et såkaldt museum, men det er herinde, at der kommer tyrefægtning opvisning altså en gang imellem, når det sker. Og så er det, den løber ind af porten der. Og der sidder tribunerne, og så er alle de lækre påklædte damer, der kommer ridende ind på hestene herinde, og nogle gange kaster blomster ud til tyrefægteren og alt muligt, der har sin kappe og skal opvise med tyren og bekæmpe den. Tilskuermæssigt, der er det en af de mindste. Der er altså nogen, som er noget større og kan have oppe til 10-15.000. Her, der ligger vi omkring de 4700 op til 5.000 cirka. Men der er altid proppet herinde. Og billetterne, ja, der er 3 forskellige valgmuligheder. Nu er det ikke så nemt at se i dag, fordi vi har lidt skyer. Men der er en solside, der er en skyggeside, og der er en blanding af begge to. Hvor var det, den var ude i? Var den ret?
который шокти. Og det forventer, det skal man ikke forvente at gøre, når vi er på efterårsskole.